godmorgen alle sammen. Som I kan se, så er der mega meget sol på, og lad os håbe, du bliver ved hele dagen, fordi i dag er nemlig dagen, hvor jeg skal til Tikke Festival, og jeg glæder mig mega, mega meget, så jeg håber bare, det bliver en rigtig, rigtig god dag. Jeg skal ned og hente Vicky, og så skal jeg have Mette med, og ja, så skal vi bare til Tikke, så jeg vil selvfølgelig vlogge, så vi ses. Ej, hvor er det irriterende! Min kontaktlinser. Marianne har problemer med hendes kontaktlinser. Det er mega irriterende. Ej, Vicky. Jeg tror, jeg filmer dig. Ja. Oh, ja, okay. Okay, hvad skal vi have? Dækken. Ja, du skal have dækken. Og Vicky, du skal have en langærmet. Måske noget tøj, hvis der er noget interessant. Og Marianne, hun siger, at jeg skal kigge på sådan en pink bluse. Der er en pink jakke, som jeg synes er super fed, som jeg synes, Vicky skal have. Har du haft den kiwi? Jeg ved det ikke helt. Det kommer an på, hun kan passe den. Det kommer også an på, hvad den koster. Vi gider ikke give en million, når der er til. Det koster 300 eller andet. Jeg ved ikke helt, om jeg har sådan en brug for en ny jakke. Man kan aldrig få nok jakker. Nej, det er sådan, ja. Vi er ankommet nu her, og vi er på vej op til hallen. For at se, om vi kan stå i kø eller andet. Som så vanligt. Så Marianne, så havde du bare lige nogle ord med. Mexico Mix, der har vi noget krydderurter, saltrester. Hvad var det med dig? Der havde en chokoladekugle her. Hvad er det der med? Det var med sådan noget... Mexico Mix. Marianne. Pisse, jeg lovede det. Hvor skal du spise jern og tarme eller sådan noget? Ej, hvad er det der for nogen? Ej, de er lidt tørre i det. De er sådan smule, dem der. Kan man ikke bare få sådan en lille... Det er bare så siger til, hvis der er et eller andet. Det mangler lige noget krydderi. Er det godt i det? Kom. Ja. Skal jeg virkelig? Hvad for en vil du helst have med? Smager de godt? Ja, det gør de. Kan man sådan mærke hjernen? Okay. De er helt tørre. De er bare lidt sprøde. Du skal gå på afstand. Okay, vil du være hvad? Mexico Mix, så har vi noget krydderurter. Vi har en her med saltrester. Jeg tager så helt. Ej, du kan lige have været lidt mindre. Det kan jeg ikke sige, det der. Jeg kunne mærke det crispy, det kan jeg ikke. Og jeg havde lige sådan en lille hale. Det er lidt tørt, men det er nej, vel? Nej. Når du først er det, må du tænke ind på nu. Jo, det gør jeg. Ja, du jeg tænkte hjerne. Har du orm, Vicky? Jeg har spist det. Det var ikke slemt, det der, vil jeg lige sige. Nej, det var ikke slemt. Det var bare en lille orm. Den smagte godt. Den smagte godt. Jeg tror, det var hjernen, det der, Vicky. Nej, det er dig, der gør sådan her. Ja, det er lige min. Ja, det er faktisk til mig selv, det her. Ja. Siger Vicky.
Især ikke til Lady eller Kasper, vel? Nej, til Marianne. Må lige se, hvad skal du have? Jeg skal det her underlag. Jeg må også have det her underlag, fordi det er sådan super fedt. Jeg må ikke få det, fordi jeg havde dressur. Jeg havde dressur, så jeg har ret til det, siger Mette. Det er faktisk ret, at de dyr. Jeg har ikke vundet noget. Ej, jeg tror masser endnu, fordi jeg har sådan lidt... Skal jeg åbne nogle for dig også? Ja, det kunne du lige være. Men i det her tilfælde, der har jeg noget, der ikke må vinde. Vinder du? Nej, der er der nogle gode planer. Helt vildt, men jeg har fået et eller andet. Han er det for noget. Det er ikke en trotur. Hallo, fik vandt du noget? Ja, vandt noget. Det er jo kort. Jeg ser alt det her water. Det er det. Ej, nej. Kør derovre, bare kør derovre så. Ja, jeg er nødt til lige at... Wow. Ej, jeg er bange for, vi går i stå her alle. Bilen den røg lige. Røg bil? Ja. Wow. Fuck, der er meget vand. Oh my god, hvor har meget vand. Og alle sammen, vi har lige besluttet os for at tænde i brun og få noget lækker Chinese food. Vi skal spise. Ja, så vi er mega sultne på at se den kæmpe. Åh, det er fint, og det regner. Vi er i elevatoren, og vi sidder fast. Nej, det gør vi ikke. Så vi er inde at spise, og vi skal op og have kinesisk buffet. Og vi har fået vand. Ja, for vi er mega tørstige. Nej. Jo. Hvad er det ikke med? Vi skal op og noget spise. Vi skal op og noget mad nu. Men bare nu, for det skal virkelig bare brænde. Fordi du tror ikke, jeg kan gøre det? Nej. Prøv med din pas spaghetti. Din nudler. Ja, din nudler. Prøv lige at gøre det med dine nudler. Er du ligeglad? Nej, det søger jeg ikke. Gør lige. Det søger jeg ikke. Nå, okay. Så er det sjovt med. Er det godt, Mette? Var det godt at få noget spise?